Når jeg ser tilbage på min egen karriere, er det utroligt at tænke på, hvor meget der er sket i finanssektoren. For 25 år siden opererede banker og forsikringsselskaber nærmest som forsyningsvirksomheder. I dag konkurrerer man både på priser, man konkurrerer på kundeoplevelser og på digital service. Den transformation har været vanvittigt spændende at være med til, især når vi som konsulenter har været med til at tage det lange, seje træk, når vi for alvor er lykkedes med at tilpasse produkter og processer til den nye virkelighed. Jeg ser en sektor, hvor meget ændrer sig, men hvor den grundlæggende præmis er den samme. Finans er et middel, det er ikke et mål. Det er et middel til at opnå noget. En ny bil, et nyt hus, den fede ferie, den trygge alderdom. Det er de drømme, de finansielle virksomheder også fremover skal muliggøre. Som betroet rådgiver for nogle af de bedste virksomheder i sektoren, er vi utrolig stolte af at være med på denne rejse.